Godmorgen sammen og velkommen til weekendvloggen. Det er sidste dag i London. Vi skal have noget morgenmad, fordi vi ikke har spist endnu. Klokken den er 11. Halv 11. Hvad skal man lave? Er klokken ikke halv 11? Jeg er lige gang med at lave på. Sådan, jeg er der. Christian, hvad fanden laver du? Jeg er i sydøst. Den vej. Men vi er på vej ned og få noget morgenmad, så... Ja. Og bagefter, så skal vi i sådan en... super dry store, hvor Christian skal have en... Du tror lige, vi kan det. Hvor Christian skal have en ny jakke. Det er faktisk lidt scumbag-agtigt at gå. Det er ikke til, jeg skal have med solbriller. Jeg kunne også begynde at tænke mig nye sko. Kunne du godt det? Ja. Men det var da godt for dig. Det ville være dejligt med sådan nye sko. That tastes good, huh, little Christian? What did you get? På de fod, på de fod den her. Lidt mere lige der. Åh, der er en der. Thomas. Så har vi fået spist alt det der, som jeg nemlig de tidligere clips. Vi har lige været ude inde og købe noget tøj og sådan noget, og shoppe. Der er i sådan en storcenter, som var mega højt. Jeg fik lige været skide i bukserne, fordi det var så højt. Så ses vi derinde. And while Nugget can go for hours without stopping, even this skateboarding hot dog needs a rest. Så vi er stået af med det tog, vi skulle med. Vi er nu lige om lidt i lufthavnen, hvor vi så skal tilbage til Bytun. Det er halv hårdt for Christian. Ja, men flyet vi går om en halv time, så der er så lige lidt ventetid til at slappe af inden at... Vi bliver i skop og flyve. Jo, jo. Ja, så er vi sgu tilbage i Holsted igen. Efter en rimelig, synes jeg, hektisk flyvetur. Jeg fik lige sat min flyskræk på prøve, da der var sådan en lille smule turbulens i flyet. Så blev jeg sådan lige en lille smule nervøs. Fordi det er bare ulækkert det der, når man bare mærker, at flyet det bare sådan... Og så kommer der sådan... Og så kommer der sådan en pilot, som der taler ind over højtaler. Man kan ikke høre, hvad han siger. Så det var lidt nøjeren, men... Ja, jeg overlevede. Jeg kom hjem til sådan en lille fin pakke, som der lå i posten. Som altså kommer fra The Boss Shop af. Nice. Fed. Jeg har ikke set de her trøjer på webshoppen endnu, men det må åbenbart være noget nyt, noget de begynder at lave. The Boss står der lige der. Der var simpelthen også nogle klistermærker, som altid. Jeg vil sige tak for The Boss, fordi de sendte den her smarte t-shirt. Den vil jeg få god gavn af. Så tak til dem. Nu bliver I alle sammen på et billede med mig. Lige nu så skriver Frederik autografer på deres tasker. Nå, hold kæft for dig højt, Søren. Hej, Søren. Goddag, Søren. Goddag, Frederik. Tak fordi du kunne komme.
komme og sådan noget. Jamen tak fordi, at... skal jeg bare skrive Frederik Kuhn bare? Ja. Hvad laver du? Hov, Frederik. Jeg får ikke tricks nu. Hej. Albert her. Vi er fra Klasseselskab. Og vi er kæmpe fans. Ja, det er godt. Vi vil godt have, hvis I vil gå ind på vores kanal. Klasseselskab. Ej, så ringer min telefon. Ej, vel. Nej, Frederik, vi er bare bedste venner. Ja. Det er helt sikkert. Ikke Frederik? Det er helt sikkert. Det stikker hele dag. Vi holdt meet op og... Vi er gode venner, det kan jeg godt sige. Jeg elsker Frederik. Ja. Vi har holdt meet op og det var sådan meget... Og Frederik, han har nogle rigtig søde fans. Ej, de små, hvad sker der? Skal det gøre tør? Godmorgen. Det er søndag. Og jeg skal til Asgård. Jeg skal hen til Jakob Rosendal og Mathias Hjermann. Fordi at Jakob han bor halvt i Asgård, og så bor han halvt i Klejbjerg. Så vi skal lige hen og chille lidt, og måske tager jeg mit skateboard med. Nej, det kan jeg ikke. Den ligger hjemme med Jakob. Så tager jeg cruiseren med. Og så skal vi hen og køre på noget rampeværk, min ære, vidste at han sagde. Så, jeg vil lige pakke min taske, og så smutter jeg til Asgård. Hvad sker der lige? Jeg filmer Hanne. Det er godt. Ja! Yeah! Hvor er det længe? Kom nu seriøst, hvem er det? Så står de der fat med bare der venter på dig hjemme. Jeg skal bare tage med sig. Ja, tak. Det er langt, jeg har løftet så meget. Jeg sidder bare. Du mener, det har du aldrig gjort? Det har jeg ikke. Ja, du skal da fire gange. Tre faktisk. FK, ja. Dysh, så kører vi. Kan du tage dem? Tag dem så. Skal jeg tage dem så? Tag dem så. Tak fordi I så med i den her weekendvlog. Vi ses igen i morgen. Er der nogle sidste ord, du vil sige, Christian? Inden jeg redigerer færdig. Fuck yeah, bad boy!